Altså han rammer, man kan også se det på køføringen, den måde de støder på, han støder meget, meget anderledes end, end Michael gør, hvor Michael det er helt nede i detalje, helt nede på my. Og Kasper, ja, han er mere sådan, altså der er den der pool, lidt lange køføring, stoler på, han rammer de lange ballerne, ligger langt væk. Så det er lidt to forskellige måder at spille på, men jeg har lige, jeg spillede med Kasper her for et par timer siden, inden da han ramte snor lige. Okay. Så, så jeg tænker, det kan godt være, at det bliver ensidigt, men på papiret burde det være meget, meget lige. Okay. Så det bliver spændende. Begge spillere har fået 5 minutters opvarmning. Der har ikke været noget opvarmning inden, så det, det er det, man har. Og man kan sige, at bordet er overhovedet ikke... jeg vil sige næsten ikke rørt. Jeg tror, der blev spillet 3 baller i forbindelse med, at det blev rettet af. Og det var trilleballer, så det er overhovedet ikke... Altså, det kan ikke blive mere nyt, det klæde. Så det er nok ganske forfærdeligt at spille på, hvis man spørger folk, der er vant til gode, slidte klæder, ikke? Men jeg så lige nu, det bor til forskel fra sidste år, så det bor uden varme. Jeg tænker, det er desværre et bord uden varme. Jeg og det, forstår det ikke helt, men det er nu det så ikke lige... Det er klart en fejl, og det er noget, det er ærgerligt. Fordi at vi netop så er nødt til at spare på varmen, også i lokalet. Fordi at ellers så suger det bare... Fuldstændig. Og jeg tænker, lige nu opfører det sig nok som et nyt bord, men jeg tænker på i morgen, når det har stået igen, og der er blevet spillet en lille smule på det, så tror jeg, at det begynder at, at korte sig indad. Altså, ja, hurtigere end et nyt klæde. Ja, enig. Enig. Vi putter sådan en dug henover i nat, for at den ikke skal lægge sig ned over klædet, fordi det er jo bare et telt, det vi er i her. Så, men det forhindrer altså ikke, at det bør. Overhovedet ikke. Altså, det bliver helt fantastisk, og jeg er helt sikker på, at vi kommer til at se helt fantastisk billard hele weekenden, uanset om vi spiller nærmest spillet nede på en strand, eller hvor vi spiller. Sådan der. Det ser godt ud. Og han ser skarp ud. Nå, så skal vi lige rode her. Fik rode rundt i papirerne, og hans modstander, det er... Åh, nu skal musikken hælde over at spille, og jeg skal lige vende mig. I må lige bære lidt over til mig med mig her. Hvor fanden har jeg nu gjort af... Nu går der allerede skide godt. Hvor har vi ham henne? Mikkelsen, vi har. Det var Mikkelsen, og så er der Thyssen. Han er her. Så er hans modstander. Det er en... Han er engang blevet nummer 9 til VM i Polen i år 2005. Det må man sige, det er noget af en præstation. Han har vundet EM-bronze 2 gange i 1998 og 2014, også i Polen-genren. Han har vundet 18 DM-titler. Første gang var i 1996. Han har nu slået sig på skummersporten og virkelig givet en gas. Han har spillet for alvor i cirka 3 år, men han er en utrolig giftig mand. Jeg tror ikke, der er mange af de helt etablerede tophejer, der kan lide at møde Kasper. Der er ikke andet at sige til det. Giv ham en kæmpe hånd, mine damer og herrer. Det er Kasper Thyssen her, der er klar til kamp mod Michael Mikkelsen. Give the man a hand. Make some noise. Og han har thunder på her. Dejlig intronummer. Det er noget, Johnny Gyldendal kan lide. Han er også gammel ACB-fan. Nå, hvad siger vi? Klarer jeg den nogenlunde? Var det okay? Så skruer vi lidt ned for kommentatoren også. Vi har en ny kommentator i forhold til sidste år. Yes, vi har en, som uden at skal sige noget om kommentatoren sidste år, men som er lidt mere viden om, hvad der foregår på skummerbordet. Vi har Bent Otten. Bent Otten er for især dem, der bor på Sjælland, en legende i billiard. Især inden for at arrangere turneringer. Han arrangerer, jamen det ved jeg ikke, 15-20 turneringer om året eller sådan noget, primært i Nordsjælland, og utrolig god til at holde folk til ilden, og også var en af dem, der har gjort, ligesom Rune her, der har stået bag ved det her projekt, og sørger for, at især skummersporten, og der kommer rigtig mange ind, og bredden er blevet større, og der er blevet, det er blevet bare meget større det her, end for de sidste 3-4-5 år. Ja. Ja, det er godt nok sindssygt stort det her. Vi kan jo se, der også der spiller de etablerede turneringer rundt omkring. Altså, hvis ikke du er lidt hurtig på aftrækkeren, jamen, så er der altså fyldt op i turneringerne lynhurtigt, fordi der er fri tilmelding. 96 pladser, ja, og det er første mølle. Jamen, DM og single, 128 tilmeldinger, udsolgt på halvanden dag. Ja. Så, det, vi ser, så lad os lige prøve at tage reglerne her. Han tager en kegle, den giver 2 point. Så tog han bleg, det giver 4 point.
så Kasper han startede med 6 point. Egentlig så vil han gerne have været fri for bleg, for nu har han lagt en lang ball op til Michael. Og for lige at sige, vi har fået en ny tavle i år. Vi har lavet en rigtig skomagertavle, hvor man har bedre mulighed for at styre den for selve listeførerne. Det vi kan se her, det er, vi kan selvfølgelig se scoren, og så det i midten, de lyseblå felter, det er sætscoren. Og vi har jo bedst af 5. Vi spiller til 70 point bedst af 5. Så den, der først vinder 3 sæt, har vundet. Det nederste, vi ser, det er den sådan grøn bar, der kører. Det er en 40 sekunders bar. Og der har man mulighed for at få en 40 sekunders extension i løbet af en pot, altså et sæt. Der må du lave det, der det er jo rigtig fint stød. Den mangler lige det sidste til at give bleg også. Mm. Men der er dækket fuldstændig af. Perfekt rød. Ja. der har man mulighed for at få en enkelt extension, så man har en gang i et sæt, en pot, har man mulighed for at få 4 sekunder. Men ellers så er det 40 sekunder hver gang. Og det ser jeg lidt som en fordel for skomagerspillerne, ikke så en ulempe for DDBU-spillerne, fordi at vi er ikke vant til at spille det her spil. Vi kunne godt bruge lidt mere tid til at tænke over ballerne. Vi skal jo ind og opfinde stødene, og I har dem på ryggraden. Mm. Men lad os nu se. Ja, men når det er sagt, så nu spiller det var også et flot stød der. Rigtig flot stød. 8 point på den. Og nu spiller jeg jo turneringerne, og tingene er jo begyndt at blive lidt mere, hvad kan man sige, ikke teknisk, men altså, hvis du skal vinde en turnering og komme langt i en turnering, så nytter det ikke noget, at du bare går ned og hakker til den og bruger 5 sekunder. Du er ligesom nødt til at være lidt mere snu. Og der er i hvert fald en af de ting, jeg har set, det er ting, der tager længere tid, end det plejer at gøre. Jeg er selv en af dem, der er en lille smule langsom, og jeg kan se, der er en del af de andre, der også er begyndt at blive lidt mere langsom. Så jeg tænker faktisk, de 40 sekunder her, det er med til, at de rigtig, rigtig dygtige skummerspillere også er lidt mere friske ved bordet, fordi nogle gange kan det godt tage lidt lang tid. Michael, jeg kan spiller, godt huske fra sidste år, det var ikke Michael, helt... Michael, der spiller nu her ved bordet, er jo også kendt for at være rigtig langsom her. Der er nødt til, og selvom 40 sekunder, det lyder som om, det er meget, så meget er det altså ikke. Nej. Så han er ligesom nødt til at speede lidt op. Og især nu her, nu ser vi her, ikke? Første gang her, den bliver lagt ind i pinden. Ja, de første 20 sekunder er gået, inden han lægger rigtig fejlbald. Bordet er helt nyt. Klædet er helt nyt. Det kan drive meget nemt til skæve. Den ser også frisk ud, ikke? Hvad med, den rammer den? Prøv at se den røde. Den når det ikke. Det er fint, godt lavet. Ja. Ja, jeg kan huske sidste år, der var du meget bekymret for tiden for dig selv. Yes. Fordi du ikke lige går under værende lyn, jo. Det kan man hurtigt sige, og jeg var faktisk et par gange i problemer, men ellers synes jeg faktisk ikke, det var så slemt. Nej. Det virkede heller ikke så slemt, da du først kom til. Det var faktisk meget naturligt, da jeg først kom i gang. Det ser lidt kort ud, men nu er de blevet lidt lange. Når han rammer først, så tror jeg, han slipper med 2 gale. Det gør han. Det gør han, ja. Nu kan det blive grimt. For nu kan han lægge den over bag ved pinden, den røde, bare lige ved at spille den hvide band. Ja, det tror jeg ikke, han gør. Det tror jeg er svært for ham. Jeg tror, han spiller blejt og spiller den røde ned bagved. Det er det, han sigter på. Det er det, han vil. Ja, han kan ikke rigtig komme til at støde den. Den er farlig ved ham. Så kan han ikke støde direkte på pinden, jo. Er der nogen, der kan støde med sidste ud i Danmark, så er det ham her. Ja. Ja, jo, lige præcis. Det var det, jeg ville have forsøgt på. Det var ikke sikkert, at det lykkes, men flot. Igen i år, så har vi 2 kameravinkler, vi kan tage fra den ene side og den anden side, og vi vil skifte, så vidt det nu lige passer ind. Og nu, ikke for at vi lige skal vende tilbage til de 40 sekunder nu er den allerede, hvis jeg husker det fra sidste år, det var meget, meget få gange, jeg har set det ventet igennem et par gange. Det var ikke et normalt skummer, altså, hvor det ligesom bliver pakket ind nogle gange, og det, vi er helt ud i sådan noget, hvor de ligger totalt sort, og man skal gå og tænke i 4 minutter for at støde. Det var meget, ballerne var meget åbne, det var meget frit ud på bordet. Nu har vi set her, vi har spillet nærmest 5 minutter, og den har været sort, helt knaldsort, 3-4 gange. Ja. Så jeg er lidt spændt på at se, hvordan den bliver spillet. Altså, den blev det er også et spørgsmål om at finde tempoet lige nu. Ja, og du kan se, ligesom i sidste år, Isak vinder den, der blev spillet friskt. Ja. Et frisk skummer at spille, det er ikke det, vi normalt ser. Det bliver meget mere taktisk. Isak, som jo virkelig er presset i år, der er ikke nogen tid til at sove. Han skal møde mange år i første runde. Ja, det er løgtrækning. Det er jo løgtrækning. Yes. Så der har været en seedning, men... Men der var det ikke nogen af de 2, der blev seedet i toppen.
Faktisk jo. Slået i... Jo, fordi Isak er seedet, men Thomas Mangaard har været ude i en kvalifikation. Nej, det er Mangaard, der var yes. ikke seedet, ja. Ja. Så Mangaard, han har været ude i en... han stod faktisk helt lige med Peter F. om at spille en knald eller fald, eller bedst af tre, om at ikke at skulle spille kvalifikation. Og der ja, det var lige på Snoop en tur og yes. spille på et kvartmatch der, om yes. at blive seedet. Og der vinder Mangaard 2-0. Eller om at komme direkte yes. i hovedturneringen. Præcis. Ja. Og så trækker han sig Isak. Så ja. Det bliver... jeg tænker også, i morgen er der også Lars Olsen mod Erling Sjørup. Den bliver også meget, meget spændende. To gamle skummer stjerner, kan man godt kalde dem. Nå, tilbage til Lars har virkelig været... Lars Olsen, han har virkelig lavet... han har sat lamper op og har arbejdet både hele dagen i går og hele dagen i dag på at få det her event til at fungere, så han skal have en kæmpe tak for ultra det. Ultra dedikeret er han, der er slet ikke noget der. Og Simon ind og ud af hospitalet for at hjælpe, ikke? Han har faktisk været på hospital i nat, ikke? Så jeg sov på værelse. Jeg sov på værelse med ham. Jeg ved ikke om han så kan sove hjemme eller han skal sove på de hvide kitler i nat, altså. Nej, han lignede ikke en der var helt frisk. Nej, det men han kom alligevel for at hjælpe med at lave de afgørende ting til sidst. Der har virkelig været knald på. Jeg troede, det var løgn, da jeg kom kl. 10 i morges, så meget der manglede. Men altså, det er jo ligesom, når man bygger hus. Man tror, det er først de sidste 6 timer, der begynder... Der kører det. Der begynder, når man begynder, støvsugeren kommer frem, så hjælper det. Det er rigtigt. Så, nå, jeg synes faktisk, vi kommer meget godt i gang her. De spiller godt. Ja, de spiller fint. De to gutter her. De rammer dem faktisk godt. Jeg synes ikke, der er til forskel fra sidste år. Det ser ikke umiddelbart ud, som om, at det driver. Ligesom det gør det ikke. Det gør det ikke. Vi har faktisk stået og trillet ballerne. Altså ikke spillet. I al fairness har vi ikke spillet på det. Mm. Men vi har trillet ballerne og tjekket, at det ikke løb. Jamen, det driver slet ikke lige så voldsomt som sidste år. Så jeg tror faktisk, at når der er blevet spillet en 2-3 kampe på det her, så begynder det at blive rigtig godt. Ja. Det er kun fugten, der kan virkelig ødelægge det for os. Vi håber virkelig, fordi der ikke er varme i. Så vi håber meget på, at vi kan holde fugten væk. Så vi har tværball og træk rødt rød, ned til sort her. Spørgsmålet er, den hvide. Nej, det var ikke godt, det der. Det er fint. Den fik alt for lidt. Problemet er, at de der lange på et halvmats langballer her, hvor den ligger sådan lidt mystisk. Ja, de er rigtig, rigtig nemme, fordi det kun er et halvmats. Ja, det siger du. Men folk vil gerne skumme og spille den lidt frisk. Og så er det den godt. Røde, den begynder at opføre sig. Men han har fuld kontrol. Han har fuld kontrol. Men heller ikke dækket af eller på nogen måde. Slet ikke. Og den kan nemt blive rigtig giftig. Den kan sagtens give 10, den der. Og hvis han er rigtig dygtig, Michael her, så... Han skal faktisk også dække den af ved at spille den røde rundt i spidsen. Og, når det, mand, det bliver nok lidt heldig, så hvis han får den dækket af, vil jeg sige. Det er nok de hvide, de rammer jo hinanden. Jamen, det er lige meget. Så spreder de sig lidt. Han kan sagtens være heldig. Han går efter, men skal du bare se den røde. Prøv at se der. Bum. Prøv at se nu. Ja, det er meget godt lavet, det må man sige. Det er meget godt meldt op. Du får ret. Ja, du får ret. Jamen, jeg har så meget at lære i det her spil her, så... Sådan er det. Så nu er han altså foran med 10 og ind og styre spillet. Det er kanon vigtigt her i Skåmarm, at alle kan gå ned og lave 10 og 12, men det spørgsmål er at gå ind og styre potten og lægge den anden op, så man er i hvert fald er sikker på, at han ikke lige går ind og bare laver 10 og en sort igen. Så nu har Kasper her en, hvor det er... Jamen, han kan spille en høj spids på den nu her, og så tyndt rødt op. Lidt ligesom en udlægsbald her. Det er nok også det, han forsøger på. Nu begynder det at blive presset. De sidste 5 sekunder. Prøv at se der. Rødt op, ikke? Der. Ja. Den får ikke fat, vel? Ja, men han får der. Faktisk. Han får 4. Man får lagt den ud nu, ikke? Ja. Så nu bliver der nok noget blege mirakler på det der, ikke? Og så skal vi lige bemærke her, Kasper, han havde udlægget. Det er ikke uvæsentligt, om du starter i skummer, så han har haft alle chancerne for at dække ham af, og som du selv var inde på, så fik han blegt med at få lagt den op. Ja. Så Michael kom ind og kunne score, i stedet for at kunne komme foran måske 10-12-0, så udlignede han. Ja. Skal vi se en gang, om han... Han spiller blegt med rakken, går fint i kvart, der giver 10 eller sådan noget. Ja, men det er helt optimalt. Fuldstændig kontrol på den røde. Ja. Ingen fare.
Gør det, man ellers ikke skal gøre, men det er lidt lige meget en Ford 10. Det er at lægge de hvide to hver ende. Det er også et skummere system. Det er at sørge for, at de to hvide ikke ligger i hver ende, fordi man meget med en trill kan få en sort. Og det er det, han gør nu. Det er det, han triller han stille og roligt ned bagved der. Og den ser god ud. Den ser rigtig god ud. 8. Han skal helst ikke have dem samlet for meget, så han bare kan trille 4. Men det ser nogenlunde ud, den der. Jeg tror ikke, han kan se den, men det er svært at se. Det kan han ikke. Han kan godt se den. Han kan godt se en spids. Hvis han spiller en knaldhård andengangsspids, så får han også blejer det hele med. Og lægger dem i samme ende. Han tør det. Ja, det kan ikke se. Så han fører med 8. Jeg synes, det ser fornuftigt ud til at spille det, det ser ikke. Men hvad ved jeg? Ja, men det er nok rigtigt. Det ser ud som om, man sagtens kan komme til her, i hvert fald på... Vi prøver lige at se den herfra, der kan vi bedre se henover. Måske vil han have nok rigtig gerne have fat i det blege første gang, i stedet for at spille den dobbelt, men den kan han nok ikke. Han kan jo også vælge at spille rødt direkte, men så får han altså ikke kejler. Jeg har nok bare kaffen til 4, men han spiller en perfekt dobbeltspids her, ikke? Prøv at se, den giver 8. Yes. Og ligger de to hvide inden sammen? Ja, netop. Det er... Alfa Omega, fordi på det her tidspunkt her, der nu er han godt førende, 16 point, lægger det to ned. Det er næsten umuligt nu for Kasper at støde et stød, hvor at Michael ikke kan se den ene band, når den er færdig. Ja. Men det er vel noget med en svær ball, og så forsøge på at spille den, og så han får en svær linjeball, altså holde den røde og den hvide ned i bundbanden. Jeg tænker, det er svært at få den hvide ind og holde den røde nede, men man kan sige, at den ene hvide ligger ude for en hul, så det kan også være, at han kan få en dobbelt sværbal og lægge rød tilbage på samme position, hvor han, hvor den ligger nu. Ja. Jeg tror, det er det, fordi så har Michael kun én ball at spille på, men nu beder han nok om en extension, tænker jeg. Det er han nødt til i hvert fald. Det fik han, han der. Ja. Gik den op på 40 ekstra? Ja, det gør den det, fordi når man beder om extension, så er det faktisk 80 på linjen. Okay, på så der var en 2-43 tilbage, kan man sige. Han forsøger at lægge sort. Det er helt kikset. Skal den i hvert fald ikke presse bandet her? Det gør den også. Det gør den ikke. Ja, den bliver da svær, men han kan da godt lave 6 på den der, tror jeg. Jeg tror, jeg kender Michael ret. Han går aldrig all in på noget som helst her, okay. Så nu vil vi nok se, at han spiller defensivt. Der kunne han lære lidt af Jonas der. Ja, han er en helt anden spiller. det er jo så ham, jeg skal møde. Ja, det skal så lige siges, at Jonas han er begyndt at bevæge sig en lille smule ned i det defensive, eller sådan okay. Det her, i forhold til, hvordan det har været. Men nu har vi set Michael her trille den stille og roligt ned, så der bliver en linjevalg. Jeg tror, han tager den lange valg. Jamen, stille og roligt. Det der. Det var ikke stille og roligt. Nej, det var langt fra stille og roligt. Meget heldig. Optimalt. Fy for en regnord. Den er ikke sjov, den der. Jamen, der er ingenting at gøre her, andet end bare at spille den blødt ned på den. Og hvis han overhovedet kan komme til at støde den. Ja. Og der var han meget, meget heldig, Michael. Fordi ligger den frit, og ligger de to ude bag væk ender, så havde Kasper måske haft en mulighed for at gå ind og score en 6-8 stykker og få lagt den sort op. Ja. Og nu har han ikke flere extensions, så han skal snart gå til den, fordi at han har ikke engang tjekket, om han overhovedet kan få køen igennem pindene. Ja, det har han nok kigget. Han skal bare ned og røre, og så linjeband. Jamen, stille så spiller han jo bare et hul på hullet nu. Nej, det kan så pres. Ej, det slipper han ikke særlig godt fra. Nej. Åben tværball, nu er det game over. Og han behøver ikke at være nervøs for at skubbe den, det er tilladt i det spil her. Og det er ligegyldigt nu. Michael kan bare støtte igennem, giver den kun 4, det er lige meget. Han fører. Han kan også spille frisk, så kan det være, han får pleje på den også. Jeg tror bare, han sørger for, den røde, den bare... Ja. Han spiller lidt frisk, så han får det pleje. Pleje måske, ikke? Yes. Ja, det var nok. Bum. Så 1-0, han vinder også. Han bryder saven, som vi siger det her. Altså, Kasper lader udlægge, det er ikke uvæsen her. Så hvis Michael, han sætter striven, undgår det pleje, lægger den hvide ned mod bundbanden, så er han altså godt kørende i den her kamp. Ja, oveni, så spiller vi jo i den her turnering med, at man ikke må score i femte sæt. Yes. Så det gør jo så, at udlægget er endnu vigtigere at få selv. Præcis. Du skal vinde i egen serv. Ja. Nu må vi se, om han kan... Ja.
Den ser snorlig ud, den der. Ja, den er perfekt. Undgår det bare. Den er helt perfekt. Den er, og ned i bundbanden, det er det optimale udlæg i et i at spille skummer. Folk tror, det optimale, det er bare at køre det igennem pinden og blege, og det hele kører rundt og giver 12 gode, men det er slet ikke det, det går ud på. Det ja, hvis man skal lave blege, så skal den sidde helt lige så på. Så skal den være lige på og skubbe den anden ned i bundpanden, ja. Eller også kan den være så tynd. Så ja. Her, der, det er den sværeste at få, det den, Kasper er ud i nu. Nej, det går. Der var ikke så meget effekt. Men tjek lige oplægget her. Ja, ja. Så nu... lige over at kigge, om den kan gå ned i brønden. Det tror jeg godt, den kan, så den skal give rødt direkte på. Ja. Og det har han nok rimelig styr på. Han er, ja, ja, det har han helt fuldstændig jo, styr på. Han er jo en af de mest... Altså, han er måske... Dem er da det skummer og sjakker, der spiller, der har den måske bedste teknik, eller hvad man kan sige. Ja. Det er sådan, det er så det er så teknisk, når han støder næsten ligegyldigt hvad. Det er jo hans baggrund. Det er hans baggrund. Han har simpelthen skolet det der. Ja. Mange år kommer tæt på, vil jeg sige. Ja, men det er, altså lidt, det er også alligevel lidt anderledes, men man er vi er enige. Det er det er rigtig feinsmækker. Feinsmækker. Ja. Virkelig feinsmækker stod. Ja. Kasper, her det er noget andet. Det er længere køføring. Prøv at se, hvor lang afstand ja, men det er jo pool. Til, det er helt pool. Andet. Men det er bare lige en oplysning til folk, der... Ja, lige præcis. Men det er helt standard. Prøv at se, perfekt tempo. Eller hvad? Han skal lige over røre ved. Det, så er det tæt. Ej, det er tæt på at være rigtig godt. Kan han undgå hul? Nu er det lidt svært at se, om han kan undgå hul, hvis han spiller den tværbal der. Fordi han skal lidt på højre side, medmindre han, han presser den ind i anden gangs. En skummer opfindelse er jo også at spille en nakbal på den. Ja, det er meget nemmere. Det er meget nemmere, og ja, det ligger en anden ting. Ja, det er du ret enig. Fordi kan han styre den, så er den røde også nede i bunden. Ja, perfekt. Prøv at se den røde nu med sort. Nej, det er perfekt. Så skal den bare lige op i højspidsen til sort. Ja, det når den, hvis ikke helt. Det er tæt på. Det er meget, meget tæt på at være rigtig, rigtig godt. Du ser, han får også anerkendelsen for ja. Birkesen. Det er, det er ligesom det skal være. Ja, den er... Det er, og det er det, der skummer en nødskal. Kaspers tværbald, den sidder lige ja, i skabet. Den er bare lige 20 gram for kort. Bum, bliver straffet med det samme, og så ja. Får man den lige i hovedet. Ja. Super spillet her, Michael. Og vælger nu han er, ikke farlig vej der, eller hvad? Nu, det bliver han nødt til, fordi at spørge for højspidsen på den anden, får han 0 på, så han er nødt til at få fat, at man kan få fat i den nede i bunden nu, skal vi se. Der rammer lige på, at får en 4. Får 4. Man lægger nu hvad? Det er okay. Og det er rigtig godt, det der. Chinese snooker, helt op og kysten. Så er det jo skummer, og ikke fortsat kendt. Så ja, ja, det er bare jo faktisk tilladt nu her, og skubbe lidt til den. Ja, præcis. Og, der skubber vi bare løs. Vi ser her, Michael, han tør det, fordi at den røde kommer altså ud og løbe en lille smule her, hvis ikke han har helt styr på den. Men han kan jo styre, ja. Han kan jo styre den hvide med at spille en lille smule, højere skævt. Men jeg tror, han er rigtig bange for den røde, så så han vælger simpelthen at spille den lige på. Nu ser vi, hvad den røde her. Prøv at se den røde nu. Okay, han har rimelig styr ja, på den. Ja, får han det godt læg på. Udmærket. Ja. Udmærket. Nu Kasper er altså ved at være presset. Han er bagud med 14 i kamp 2. Der er nødt til snart at ske noget. Så som jeg håber, han kan sende den her. Der ligner umiddelbart blege mirakler og to spidser. To spidser, ja. Mm. Sådan en halv bal på den hvide nummer 3 bal. Så yes. Sker der nok eller skal han bare undgå at klappe på den røde? Skal vi se, om den røde det var fint. Giver 8. Skal han bare undgå 10. At komme op til sværbal? Det gør den. Og den er meget, meget nem at dække af nu. Jeg tror også, vi vil se en thriller her for Michael. Tror du ikke, han spiller den helt ned til den anden hvide? Mm. Så ligger den røde over i det hjørne herovre, tættest på kameraet. Mm. Jo, ja, det kommer han på. Jeg ved ikke, om han er... Det tænker jeg, jeg vil prøve. Og se, han er lidt ukomfortabel med hjørnehullet dernede, så nu spiller han med lidt smule højre skæv for at undgå det. Så han spiller en kvart og spiller en røde op i pinden. Det er helt suverænt. Prøv at se den røde nu. Mm. Ej, men det kan ikke sidde bedre. Det er, han får også klappet. Det er fantastisk tempo, når man tænker på, at han aldrig har spillet på bordet før. Kasper virkelig presset nu. Bagud med 14. Og... Michael har ligesom, teten i potten her. Det er ikke lykkedes Kasper endnu at lægge ham dårligt op, og Kasper har nu fået en
tre sorte eller sådan noget nu her. Spørgsmålet om han bare lægger den ned, det gør han. Det er farligt her, ikke? Han lægger jo tværbald op eller et eller andet. Det gør han også. Ja. Tværbald og trækrødt, hvis han kan komme til den. Det er lidt svært at se her på vinklen. Ja, han kigger lidt, om han kan. Det tror jeg ikke, han kan. Så skal han spille over anden gang, så trække den røde tilbage i banden, og så ned i effekt. Det har han sagt en stød til. Det er ingen problem overhovedet. Men han står og kigger på det. Han står og kigger på det. Ja. Om den kan gå anden. Han tager faktisk den anden. Han spiller simpelthen tværvalg på den bagerste, og så spiller rødt op fra bundbanden. Ja. Og så får man en direktør, og det kan man ikke bruge det så meget i. Nej, det håber han faktisk på, den gør. Ikke? Prøv at se, han spiller dobbelt tværvalg. Den sidder helt suverænt. Jamen, den giver 10. Jamen, han spiller så godt. Helt suverænt spillet nu her. Helt, helt suverænt. Ja. 10 flotte. Der er slet ikke noget. Ingen nogen problemer i stødet. Går bare ned og sætter den. Nul risiko. En god højspids nu til... Ruske. Der kan ruske til en 10-12 stykker. Ja. Det har han brug for. Og fordi den, normalt så vil sådan en have meget svært ved at komme som højspids, men fordi det er nyt klæde, så burde den faktisk være okay. Det er lige før, han får den ind og får kysset blejt, ikke også? Ja, tror jeg faktisk godt, han kan komme. Og folk kommer og giver hånd her. De har dejlige varme hænder, når jeg har været hele dagen. Det er lidt forskel. Så ser vi der. Den kommer lige ind og kysser. Ja, lige præcis. Den giver lige præcis de 12, jeg snakkede om. Så skal han være heldig, du er på linje. Ja. Ja, et problem er, at han ligger op til kvart nu. Kvart med rødt. Nej, han spiller... kvart med kontra, skal jo. Han spiller kvart. Han spiller kvart på den lange dernede. Med den, automatisk blejt. Ja, og, det er rigtigt. Og spiller så den røde en lille smule fremad i bordet. Vi vil se, han spiller sådan center. Ligger han ikke bare over et andet hjørne, det tror jeg. Jeg ved ikke, hvor meget han skal det presse den. Det bæreste hjørne for han os, ikke? Presse den lidt på det her nye bord, ikke? Ja. Prøv at se der. Spiller bare lige på, den bliver lidt voksen. For at ikke blejt, fordi den stejler. Nej, nej. Så han tager sig også lidt til hovedet. Den, det er ikke godt. Han ville gerne have haft det 8. Ja, det var ikke så godt. Og fordi Kasper nu var henne og lavede en 12'er nu her, så han altså kun 12 bagefter har stød nu. Og har mulighed faktisk for 12 igen der. Yes. Kan han sætte den langbal på den bagerste, så giver den hurtigt til 12 stykker. Og så få lagt noget linjebal bagefter, hvis han... Men altså indtil videre, nu har vi set 1,7 pot. Det er væsentligt mere skummer, end det jeg så sidste år allerede nu. Ja. Ui, den går ikke til rødt, den der. Han slipper okay fra den. Ja, det er jo, han laver kun 4 på en, hvor han er helt sikker på, at han vil have noget 10 stykker. Han står også og... Det var også sjovt, han valgte spidsen der. Ja, jeg tror, han følte, han var bange for at på klappet. Ja. Kan Michael komme til at støde? Nej, det vælger han simpelthen ikke at gøre. Tværball og rødt, det tør han nok ikke. Jeg tror bare, han tager langballen, eller hvad? Jeg tror gerne, han vil bare lave 4, hvis han kunne. Men se, nu skal vi ud i noget spydkast her. Ja. Det bliver interessant. Og det er ikke, fordi køen ikke kan være der. Ligesom man ser mange steder. Nej, her der er det. Han vil gerne lige... Der er god plads til køen. Langball spiller han der. Langball, eller også... jeg kender Michael, han vil nok rigtig, rigtig gerne... Ja, nu tager han lidt sammen op. Jeg tror rigtig gerne, han vil trille den til blejt og lægge sort. Han lægger rød over hjørnet, så jeg vil ikke blive overrasket, hvis det er det, han gør. Ja. Lægger den rød over hjørnet og triller den stille og roligt til blank. Men problemet er, at vinklen, den skal være så... Altså, der er meget lille vinkel på den, så den røde kommer til at trille, så hvis ikke han har styr på tempo, så kommer den altså ud til en langball. Men jeg tror, det er det, han prøver. Ser vi lige her. Nej, det bliver langballen, som du siger. Ja. Så skal han bare ikke klappe. Så skal han bare ikke klappe nu. Ja, han kikser. Og han slipper fra den. Prøv lige at se nu. Nej, okay, det bliver ikke dækket. Ja, ja, men det jeg troede den ville dække af pinde. Men er åben spids her til Kasper og en god, nej, det ved jeg ikke, men det er nok lidt svært at dække af nu, ikke? Det bliver meget vanskeligt. Nej, det gør det. Det gør det faktisk. Der har vi så Rico Lest også kommet, en af de senere deltagere i turneringen. I aften. Yes. Så ser vi her, hvad han prøver. Jeg tror, han prøver at spille... han går ikke til kvart, nej, han spiller spidsen, ikke? Han spiller spidsen. Jeg forstår ikke min røde. Nej. Han er selvfølgelig nervøs og alt muligt, men det er altså ikke særlig godt. Det er meget skidt. Han skulle have presset den længere ned mod bundbanden. Det var som om, det var sådan en halv bleg og halv kejler, ikke også? Jeg ved ikke... Jeg tror faktisk, han gik på bleg. Ja, det kan godt være.
Nu har vi, vi har replay på os, men det kræver også lige, at jeg trykker på knappen. Jo. Nå ja, du må lige fortælle mig, hvad det er for en. Er det 8'eren? Yes. Det er... Prøv at se, nu tværvalg til en 6-8 stykker. Ja. Det er fire kunder, men den røde har en helt styr på nu. Prøv at se. Så det var Kaspers egen skyld her. Jeg ved godt, han kan se valgen, der ligger ikke specielt godt. Han havde en god chance for før at kunne placere den røde ned mod bundbanden og give en rigtig dårlig chance, rigtig dårlig oplæg til Michael her. Ja. Nu skal den her spids, den skal sidde. Og den er anden farlig, gang spids, så får pres. Man blege på os, eller yes. Første gang, så han spiller en første gang. Uha, og så skal den style op der, det gør den så ikke. Får 6, og så skal der tværballen. Ej. Skal vi se, om det virker? Ja. Det gør det. Får vi den lige her igen. Han gør det rigtigt. Jeg synes, han gør det rigtigt, Kasper, ved at spille den lidt fast. Uheldig med, at han rammer lige på der. Ja, han er meget uheldig, hvad den er. Eller så tynd på. Han skal være mere lige på, ja, selvfølgelig. Klart. Nu ser vi tværball her, hvor Michael han trækker den røde tilbage mod bundpanden, hvis han har ellers så styr på nu det. Nu er han bag med 10 lige om et øjeblik. Det gør han ikke. Han får 12 ikke. Er han bag. Tempoet er ikke specielt godt, men han rammer krydset. Nej. Men det er svært at spille langt. Han er også, han er også meget. Det så laver han værtshustrækkets ABC'en, det er at lægge kridtet næsten lige foran, hvor Kasper han skal have sigte. Ah, dog ikke, men det er... Okay. Det kommer, det, faktisk, det kommer vi til at se en del. Nej, det gjorde han ikke. Jeg altså, siger det bare. Det var bare for sjov. Men bisse-tricksene er dem... Ej, der slipper han heller ikke fra. Nu kommer der en tværball igen, hvor han bare skal trille den, Michael. Prøv at se nu. Ja. Altså, man kan jo sige, at skummer er jo et spil, hvor man forsøger på at spille bisse, men man skal jo gøre det inde på bordet. Man skal ikke gøre det udenfor. Altså, man skal holde ren linje. Man skal bare gå væk, når man har stødt. Og, den sportslige ånd skal være i hævet, ikke? Altså, men altså, tingene er jo på et værtshus, og man er også nødt til ligesom at se igennem femmerne. Man skal selvfølgelig bare ikke genere. Ja, selvfølgelig. Man skal ikke genere. Nej, det er... Nu skal han bare undgå oplægget her. Han får 6, og tempoet ser nogenlunde fornuftigt. Han vil gerne rød op mod. Bekymret vel, altså. Ja. Jeg tror ikke, han er helt tilfreds. Nej, han er altså en 12'er nu jo. Det kan jo aldrig så gøre, jo. Fuld smadre på blejt. Ikke første gang, men ned for banden først. Og så kommer den, han støder på først tilbage. Hvad skal han gøre ved den røde? Træk den skal fremad. Nej, den skal trækkes. Kan han trække tilbage der? Ja, det kan han sagtens, tror jeg. Han skal ikke ramme blejt lige på, han skal ramme blejt ned fra bunden. Det er rigtigt, så kan han godt gemme den røde. Så får han udviklet begge hvide op mod pindene. Men han skal håbe på en 12. Jeg håber, han ved, at... Han kan også trille den ned til, så helt blødt ned til. Han vil gerne spille blejt lige på, det mener jeg altså ikke, han skal gøre. Okay. Til der. Oj, hvad sker der nu? Giver den 12? Oj! Altså umiddelbart, så tænker jeg også, at kunne han ikke bare have trillet ned til den, fordi at Michael må ikke slutte med en blind. Nej, med blind. Ah, men det, altså jeg tror, næsten alle andre havde spillet blind, hvor den havde ramt banden først, altså for at udvikle begge hvide op mod pindene. Ja. Nu får Michael her en kvart, han kan ikke brænde, altså. Ja, det så vi meget sidste år. Den sidder lige sådan, smassen. Du kan se, det bordet kører helt anderledes. Ja, det gør det. Sidste år var det virkelig der var det kort, fuldstændig eller langt. Nej, men det var, det var hele, det var både lørdag og søndag. Bordet ændrede sig overhovedet ikke. Nej. Men det er jo fordi, det tager en uge at spille et bord til. Men her, der kommer fugten også. Og sådan jeg noget, tror, så. At det har en stor betydning. Nu er Kasper altså virkelig defensiven her. Han var noget med her, men... Jeg synes også, han var en lille smule selvforskyldt på de chancer, han fik her. Der fik han ikke udnyttet det, og så havde Michael, han fik nogle nemme tværballer. Fik styret ham nogle gange. Ser vi her. Den sidder for lige på, desværre. Og den rammer brems. Ikke. Nej, den er okay. Den er okay. I skummerverden er det... Den er for tæt på, eller hvad? Alt for tæt. Fordi det, vi ser nu... Nu er det så finalestævn, og man er nok lidt mere... det ved jeg ikke. Man spiller nok ikke lige så frisk, som man måske ville gøre. Der ville man stikke den en ned. Altså, stød hårdt på den, fordi to hvide skal nok parere. Nu spiller han stille og roligt. Ui! Der var lige været kiks. Fuldstændig. Hold da fast. Den bliver større, end han regner med. Der var der lige været smut helt forbi for ham. Ja, det var nærmest 3-4 centimeter for stor. Ja. Så, det er jo Kaspers chance her.
Så ser vi her, om han kan spille under hånden rødt på den der. Det kan han. Den kommer igen, den under hånden der. Det gør den altså, ikke? Og efterlader langball og... Ej. Ja. Nå. Så skal Michael lige ud og finde noget udstyr. Ja. Michael har fået en ny kø her på det sidste. Og fundet en eller anden truer også med at spille femkejle til næste år. Ja. Så han spiller med en femkejlekø. Meget, meget tung som kø. Som har vanvittig effekt. Altså, nu ser vi her, han vil trække den røde ned mod, hvor han står nu her, for at lægge en sort. Så skal vi se, han spiller langball med træk i den røde. Ja. Sidder perfekt. Det ser meget godt ud. Den der får 10 og ser den røde nu, ikke? 12. Rigtig, rigtig godt. Totalt styr på den der. Ja. Kan ikke undgå rigtigt, at den måske kommer lidt frem. Men prøv at se, den hvide ligger nede i bundbanden. Det kan ikke være bedre. Michael har haft lidt vanskeligheder med at finde sig til rette til køen. Han har jo spillet, ligesom jeg selv, med en trækø. De er selvfølgelig tre alle sammen med en gammel kø i mange år, så han skal altså lige vende sig til det der. Man er ved at finde sig til rette. Det var et rent defensivt sted. Det er lidt sjældent, man ser det. At der ikke blev forsøgt et eller andet med nogle point. Det kan være, at Kasper ligesom har forsøgt på at finde anden stil nu. Men jeg tænker, det er meget fornuftigt. Han har ikke rigtig udfordret Michael i at kunne lave en fejl. Nej, Michael har ikke scoret skæve. Der er vel ikke nogen af dem, der har rigtig scoret skæve i virkeligheden. Have tiden. Så, han er nødt til at bede om en extension, det gør han ikke. Jo, det gør han. Det gjorde han ikke. Så får han 6 skale, og eller nåede han det, eller hvad? Eller bliver der automatisk en extension, eller hvad sker der? Nej, der blev ikke automatisk noget som helst. Men altså, han må have sagt det, uden at de trykker på knappen, for tiden er gået. Måske lidt skidt ball at bruge sin extension på her. Ui, den går i hullet. Og midt af hullet. Sådan. Katastrofe. Han blev presset, ikke også? Ja, man kan ligesom se det på ham. Ja, men tiden var stoppet, så han kunne give sig alt den tid, han næsten kunne der. Men han må åbenbart have valgt at få den extension på det tidspunkt. Så han bruger en extension og laver gale, og Kasper har en åben ball nu her. Nu har Kasper altså chancen for at komme foran. Så skal den lige over på, fra den her side, så skal den over på venstre side af kejle af striben. Yes. Og så giver det både blejer det hele. Så er der 12. På det, sådan en der. Det, der så bare er lidt problematisk på sådan en bord her, halvmats helt nyt, det er, at den måske glider en lille smule, så det der med at få den tilbage til det blege, kan godt blive vanskeligt igennem pinden. Nej, det tror jeg ikke. Det er, men den var også meget... Den stejler altså godt tilbage, og det så vi heller ikke sidste år. Det var, satte du den ikke igennem pinden, den kom aldrig tilbage. Men sidste år, det er historien. Det er det. Godt lavet. Absolut. Han spiller selvfølgelig efter bregen. Han skulle have haft midt på striben, eller lidt over på højre side. For den her, lidt tilfældigt, at han faktisk har lagt en sort. Ikke? Men, nu ser vi her, Michael. Nu vil du se den her, hvor han spiller den lidt friskere, end den han gjorde før, hvor han kiksede den. For at spille rødt. Prøv at se nu. Den får lidt at leve af, men den bliver lidt for stor. Ja. Grunden til, at folk tænker, hvorfor støder han så hårdt? Det er farligt. Nej, fordi... Støder du en lille smule frisk på den hvide, så punkterer den røde, og hvis du har de to hvide ved siden af hinanden, så sandsynligt får du bare for rødt, og ikke laver nogen gale, den er ret stor. Ja. Hvorimod støller du den blødt, så driver den røde med frem, så er den meget farligere. Så man bruger ligesom den hvide på at slå på. Så er Kasper i tæten her. Det er godt for kampen. Det er rigtig godt. Kan begynde at nuller den nu. Ja. God afstand på de hvide. Og meget, meget vigtigt. Rigtig ubehageligt, det der. Det er perfekt. For det der fra Kaspers side. God afstand. Han kan ikke se den. Han kan faktisk kun komme ned og spille på den der nede, hvor han skal satse på nærmest ramme lige på den hvide. Yes. For banden af. For en bande af. Så er der sådan en rigtig femkejle design her. Ja, det er det. Det er det. Hvad gør han med den røde? Prøv at se nu. Den slår så let. Kasper er godt tilfreds her. Han får præcis det, han går efter. Michael, han er nødt til at gå ind og forcere lidt, kikser, og lægger en helt åben ball op til Kasper, der igen kan komme ind og styre. Helt optimalt. 8, jeg ved ikke lige,
om den, han er helt så frisk med en røde. Jeg tror gerne, han vil hive den lidt smule. Men han får lavet 8 nu og bringer sig alvorligt foran i potten. Ja, jeg fik lige information om, at han brugte sin extension, men han bad ikke om den. Og det er fordi, de har åbenbart aftalt med dommeren, at man automatisk bruger extension. Hvis tiden går ud. Hvis tiden går ud, men det er ikke lige noget, det er ikke lige den officielle version. Ej, det... Så den får vi lige stoppet, den regel der. Så det er altså sådan, at man skal bede om at sætte yes. på den. Man skal holde øje med tiden. Og hvad vil der ske? Vil han få 6 gale og 6 rød ball i hånd? Eller? Du skal ikke spørge mig om reglerne. Nå ja, men altså, vi spiller ikke med extensions normalt, men jeg vil umiddelbart tro, at det betegnes som touché. Ja. Og så er der altså 6 gale og rød ball i hånd. Ja, det vil jeg også. Du rammer ikke den hvide. Prøv at se nu. Nu det er det bare den klassiske skummerkamp, den her tredje pot her, hvor Kasper han styrer potten. Demonerer fuldstændig. Lægger lidt halvskidt op. Ja. Han er nødt til at gå ind og forsere lidt. Michael kikser, han nu kikser så 3 baller i træk, og Kasper han går bare ind og grinder 6-8, 6-8 hele tiden. Ja, nu kan han jo bare, han kan bare stå og spille point pot nu. Ja, spørgsmålet er, om han spiller rigtig frisk nu og går efter at spille rødt også sådan noget. Det kunne godt se sådan. Det tror jeg ikke, han gør. Det kan se nu. Jo. Skal du bare se. Bum. 10 gode. Ja, så kun pinden, midterpinden, som så giver 6 alene. Yes. Der er jo de der specielle, hele striben, hvis man vælger den. Alle kejler på et gennemløb, 16. Så er det også 16. Ja. Så. Sker sjældent, men det sker jo. Ja, jeg tror faktisk ikke, vi havde det sidste år. Jo, vi havde Thomas Andersen på en helt sort højspids. Det er rigtigt. Spiller ja. Han smask, slaske. Ja. Fuldstændig smask. Rigtigt, ja. Ja, den fik rigtig et hug, det kan jeg huske. Godt spillet af Kasper her. Og højspids er jo nok den, hvor der er størst chance for, at den kan tage så nu er Michael helt fra den. Ja. Har nok næsten ligesom givet op. Så er der blevet mirakler. Så er der blevet mirakler. Og så er rød i banden. Den skal bare holde ligge helt død bagefter. Ja. Lige på den hvide nærmest der. Kan måske godt smutte bagom, hvis han er uheldig, men altså det er ligegyldigt, hvordan den rammer blevet, så skal det nok give mange. Se der, de udvikler sig. Helt perfekt. Helt perfekt. Han er ikke uheldig der. Ja, men nu er han rigtig godt kørende. Ja, for fanden. Har stødt måske 4-5 stød i træk, der har været nærmest optimal. Han udraderer ham nærmest her i tredje på. Ja. Det der temposkift, han lavede, hvor han begyndte at bare udlænge at spille sort. Yes. Ja. Det var godt for Kasper. Og udlægge nu her. Nu jeg forventer, at Michael han taber den her kamp, og vi kommer ud i fjerde sæt, der bliver udlægget. Helt afgørende for kampen. Dobbelt højspids. Ja. Den ser fin ud. Ja. Han gør det, det er suverænt spillet, og han gør det udelukkende for rødplaceringen. Den røde ligger helt ned i banden. Ja, men den ligger fint. Jeg ved ikke, om man kan se den. Kan han se den? Ja. Jeg tror også ikke, han kan. Han kan i hvert fald spille rødt. Tror han kan se den første kant? Ja, første? Det tror jeg. Nå, okay, det er svært at se. Ja, det er det. Det er det. Det kan godt være, at han vælger at tage en forband der alligevel. Ja, det tror jeg altså ikke. Jeg tror ikke, han tør at spille den anden der. Så jeg tror bare, han går ned og lander den. Spiller triller den bare stille og roligt, skal du bare se. Ja. Præcis. Svært at styre tempoet på et nyt bord. Den bliver lige en tand for hård, men han får den linjeball. Men det er jo okay, det der. Jamen, det er perfekt. Mm. Skummer handler meget om, at du afleverer linjeballer så tæt på bundbanden som overhovedet muligt, så tværballen er vanskelig. Ja. Så du skal ud og arbejde med den røde? Det skal du. Jeg ved ikke, om han kan spille den som en kvart med en masse træk. Eller en langbal, men... Ja, han kan også spille kvart og så køre den røde rundt mod en fembande rødt. Ikke? Det ser nærmere det, han er ude i nu her. Ja. Men han skal også undgå de klapper. Ja. Så nu ser vi her, hvad han kan med den røde. Han spiller den røde frem for at lægge den sorte. Den bliver alt for stor. Prøv at se, den røde går også i brønden, ikke? Ja, det gør den nemlig. Ja. Og så er det nok ved at være det sæt. I hvert fald, hvis ikke nu, så... Underhånds, og så lidt træk i til rødt også. Han vælger den fra spiller den anden langband. Side, spiller ikke? Spiller bare almindelig langband, og så rødt for sidebanden. Okay. Fordi det modsatte hul er dækket af for den hvide, så der er ikke nogen risiko. Nej. Sådan der, ikke? Ja. Og den er tæt på at ramme, når han får der. Op... det går. Han har lidt tur nu her. Ja, han har stødt godt her til forskel for de to første sæt. Så nu kommer det her, som jeg taler om, det udlægget, der er allergørende. 2-1. Stadigvæk foran Michael, men... og har saven her. Nu skal han lige spænde hjelmen igen, Michael, før han kommer ind i kampen igen. Det var et sæt lidt uden modstand, det der. Skal vi starte med en 5-sætter, måske? Ja.
Man kan ligesom se på Michael, han er begyndt at blive lidt mere nervøs nu her, fordi det, der er ikke ligesom det samme drive i det, som der var i de to første sæt. Så nu ser vi her, hvordan han, han ligger for land. Og lige før skal jeg det ud i pap. Vi spiller om en adgangsbillet til hovedturneringen her. Og i hovedturneringen, der er man sikret en lille smule mønt, som man lige har betalt turen over. Jeg afbryder lige, den er helt perfekt. Han er rigtig god, godt spillet, der er. Så, så de spiller ikke helt for sjov. Nej, det er... De er virkelig også tændte, kunne man se, da de kom. Ja, men Michael, kunne jeg næsten se ham i hovedet, hvad han er... Ja. Han, han folk, lukker sig nærmest helt inden. Ja, folk glæder sig virkelig til i morgen også. Dem så der, har vi den famøse sportsmodel, som vi kalder den i skummere verden. Ja. Oh, det er tæt på den... Men han rammer på den rigtige side. Han slipper side. Meget godt ja, fra den. Ja, han rammer nemlig på den rigtige ligger side, rigtig så det, dumt, den der. Det er fint. Jeg tror ikke, at han kan spille underhånds, uden at komme i big knep. Og jeg tror heller ikke, han ønsker at spille underhånden, hvis han kan det, fordi jeg tror ikke, han kan undgå, at han får en rød placering, der gør, at den anden den bliver... Altså, så begynder det altså at blive alvorligt, så jeg tror, han... En lang tredje gang spids. Jeg tror også, at han vil spille en spids, en trille. Jeg tror, han triller den spidsen ind mod det blege, hvis han kan. Det for at få rød, vil godt nok være en giftig en. Jeg vil gå næsten lige på, og så spille en tredje gang spids. Det gør han ikke. Han spiller den med fuld nakke. Effekt. Nakke. Det kan også være, han får fat i nakken, nakken til tværbald. Ja, ja, den bliver lidt bred. Hvad med nu med en røde der nu? Ja. Prøv at se nu. Oh. Jeg var tæt på at køre den ned. Ja, det var meget, meget tæt på. Han fik den kørt i hul. Der var han... Ej, hvis den går ned der, så er der fuld åben langbald. Ja, og ja, den bliver dyr. Spørgsmålet, han kan presse den der en kvart. Det er lidt svært at se på linjen her. Det tror jeg, han kan. Så kan han altså spille den kort med blegt også. Ja. Det gør han lige præcis. Ej, han får ikke det blege med. Nej, det blege den svigtede. Det var keglen, der flyttede ballen. Men de kort godt nok allerede meget. Det er sprit nyt glæde. Det løber. Jeg vil ikke sige, at det næsten løber som almindelig skummer på, men det ser ud som om, at det løber ganske fornuftigt. Ja. Det skal nok blive underholdende. Og også tungt. Ja, det, jeg har ikke set hverken trill eller noget, så jeg ved ikke... Nej, det virker som om, det er ret tungt. Ja. Men altså, det er nok værligt. Om alle omstændigheder, så er det ens for den begge. Klapper den der. Ja. Åh, hvad er man rød nu? Ja. Åh, den var tæt på, ikke? Man ser Kasper, han står der. Nu er der altså åben langball, og ja. Han er kun foran med fire Michael i sin egen sav, og... Ja, det er en god ball i forsat, den der. Ja. Er vi ude i en lang ball, hvor han lægger en rød ind i banden, eller hvad? Ja, han vil gerne have rød baglængs. Det er lidt vanskeligt med køføringen. Det løser han rigtig godt. Det løser han rigtig godt. Ja. Ja, Michael kan godt spille en lang ball nu også. Lidt giftig, fordi man skal ikke lige... man skal ikke lige komme for tæt på pinden. Men den kan godt gå der som lang ball. Det er også det, han kigger på. Men han spiller den lange. Nej, han spiller den, eller han kan også spille kvart på den værste. Men han vil gerne spille den der, så det ud så. Ja. Når du tænker bleg eller hvad, eller nej, bare kvart direkte på den værste. Ja. Er det så den, han vil rigtig gerne, lægge de to hvide i den samme halvdel og den røde nede. Så nu det er også en skæv langball. Ja, det bliver nok lige en skæv langball. Langball, ja. Det ser rigtig fornuftigt ud, det der. Og lige på blå. Helt suverænt. Helt suverænt. Ja. Det er så heller ikke uheldigt, der at ramme lige på, vel? Nej. Fordi han rammer jo ikke langballen til striben, som han egentlig gik efter. Men han får optimal Og så en af de ting, der er vigtige her, det er, at de to hvide, de her afstand på hinanden. Ja. Så han kan ikke bare gå ned og ramme den og få fire. Nej. Før med 16 nu, det er et rimelig afgørende tidspunkt, at Kasper han ikke måske satser hele, han behøver ikke at satse hele butikken nu. Men han bliver jo nødt til at spille en lille smule frisk på den, der ligger nede i bunden. Han var lige nede og kigge. Det gør, at hvis den røde stejler op mod pindene, så ligger den anden videre til vejen. Så han tør godt give den lidt gas. Se der. Ja, lige præcis. Ja, det er flot. Så han tør godt give den lidt gas. Det er flot. Han er kommet rigtig godt i gang her. Det må man sige. Og han var lige, jeg ved ikke, om du bemærker det, men jeg var lige nede og se, at han kiggede efter det. Så han var godt klar over, at der var gardering på, ikke? Ja. Men er åben ball nu, den ligger så præcis, som man den ikke skal gøre med to hvide hver ende, men det kan han jo ligesom ikke gøre noget for.
Så Michael har gode chancer her for at spille en, en styret under hånden her til en 6-10 stykker, og måske en sort. Bleg blev den. Oh, den røde, den har slet ikke fart nok. Nej, og den er også bred, du. Den er også rigtig bred. Ej, nu ligger han godt op til mod. Så han er også sur. Langball, masser af effekt, og så er der rødt også. Yes. Eller... ja, det er spørgsmål, om han... Nej, det kan han ikke. Han kan ikke få blegt første gang på langballen. Det... Det bliver lidt tyndt i hvert fald. Men en anden gangs langball, ikke? Jo. Og så masser af effekt på. Så tror jeg på det. Og ja, det kører lige på faktisk, nu her. Ja. Men den, I var en heldig. Og så skal den ride også op til sort. Prøv lige prøv se nu. Prøv at se lægget nu også. Nej. Kommer han ud til kvart, det gør den. Ja, okay. Den ligger til kvart. Ellers har det været med bleg, næsten tyveri. Eller med rødt. Ja, man kan godt høre tilskuerne her. De kan lide det. Kvart og drivrødt. Kan han presse den? Det ser sådan ud. Ja, det tror jeg. Nej. Nej. Han kommer også... Og den går i femband. Nej, det tror jeg ikke, han spillede på. Så... er potten altså fuldstændig vendt her i Michael Sav. Det er første gang, han faktisk kikser sådan en grundball der. Og ramte dem virkelig godt. De der kvarter. Og det så vi jo ikke sidste år. Der brændte vi alle brændbare. Hvad de fløj bare rundt fuldstændig. De kvarter der. Altså det var simpelthen... jeg kan jo næsten kun tale for mig selv. Det var frygteligt at se på dem. Det var kvalitetsbillard. Bare en værste slags. Og linje. Helt suverænt. Det må man sige. Jamen, det er meget, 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 meget flot. Det må man sige. Det er et flot trækstød. Jamen, det er også placeringen nu. Ja, ja, han kan lige så godt lægge den op til sværballen. Den ligger bare linje nu. Det er meget, meget flot. Anerkendende ros hele vejen rundt. Ja. Den er ikke så skide sjov, den der. Det er den altså ikke. Spiller han helt tynd på nu? Det tror jeg ikke. Jeg tror, han spiller dobbelt sværvalg, og så spiller den røde ind på midten af bordet igen. Ligner han spiller noget med noget kontra der? Ja, fuld kontra. Første gang. Godt. Men hvad med den røde? Men det er meget godt fået ind, men han har svært ved at styre tempoet ikke på den valg, ikke? Ja. Og han har 4-12. Det gør han. Nu skal han... en langball der. Der er ikke umiddelbart risiko for kontraen der, så den kan han frit spille. Trille langball rød, tror du, han kan få det? Ja, jeg tror jeg faktisk godt, han kan. Lidt med lidt effekt, så. For ikke det røde, men den sidder lige stille godt, ikke? Jo, det gør den. Han spiller ikke med effekt. Han går lidt på at score nu. Og der har vi her, Kaspers, lidt lange køføring på poolen. På de der lange desinger, der ligger der, der har poolspillerne. De rammer altså bare de der lange. Ja, det er rigtigt. Det bliver spændende at se Miki, som jo overhovedet ikke er Miki Kruse. Jamen, jeg snakker lige med ham. Slag har spillet. Jamen, jeg spurgte ham for 2 timer siden, om han, altså, om han overhovedet kunne reglerne. Altså bare sådan lidt i sjov. Jamen, han var opvokset med det på værtshus og sådan noget, så han vidste godt, men han kendte slet ikke noget til... De senge, vel? Overhovedet ikke. Nej. Og hvad nu det er? Nu laver den ikke en Jonas. Oj. Det er så ondt at kalde det en Jonas. Ja, men det var jo Erling og Jonas for et år siden, hvor det var sindssygt, mand. Jonas mangler 2 point, og så spiller han en meget hård langball, hvor han bare kunne have trillet den. Men altså, det er så nemt at være bagklog på den. Og så er det lige blevet døbt den Jonas. Plus, jeg tror, det var også du, der kommenterede den, og han har jo lige sat det. 4 langballer i træk med måske 11 i snit. Eller sådan noget. Altså, ja. Og den sad også snorlig, den her. Det gjorde den. Så den var lige igen her, Kasper. Lige ned og toucher den. Vi har set, den har været lidt for hårdt de andre gange her. Nu ser vi, om han kan have lidt bedre styr på tempoet. Det har han. Ja. Det ser lidt måske lidt destruktivt ud, men i kampens hede her, når man fører med 12, og man skal vinde, så er det altså det rigtige at gøre. Det har jo virket for ham i et andet sæt. Altså, det var det, der gjorde forskellen. At han fuldstændig skiftede stil der. I det tredje sæt blev det så. Så kommer der en, nu kommer der en fri special. Jeg ved ikke lige... Ja, jeg skulle også til at sige, at det ikke bare lige er trillet ned, så han kører nok også ned og toucher den lidt. Så må Kasper se, hvad han kan lave. Helt blødt. Han skal bare ikke være lige. Den skal ikke ramme lige på. Det gør han heller ikke. Der er en snu nok. Grunden til, at jeg siger det, er, at hvis han bare går ned og toucher den lige på, så kan han bare spille den ned i hullet til 2 og efterlade den. Så den skal have lidt vinkel på her, og det får den også. Ja, den fik meget vinkel, vil jeg sige. Så nu kan vi altså nu begynder det. Han kan bare lægge den ned til bleg. Ah, det bliver for blød. Bare ned til den er alt for blød. Ja.
Uha, og lægger faktisk måske god kvart og rødt. Kvart og rødt, hvis han kan komme til at trække i den der. Dommeren derovre lige passe lidt på. Vi har en eller liste før, har vi stående derovre. Ja. Ej, han får igen. Det er igen det er lige præcis det samme, ja. Lige præcis den samme, som han lavede før. Hold da op. Han får simpelthen ikke presset den nok. Nej. Han føler endda faktisk, han presser den. Ja, det får han også lige hånden der engang. Det, den er han ikke tilfreds med. Uha. Og det var det, han havde brug for, fordi han er 12 efter. Så, nå. Men det tyder lidt på et femte sæt. Han har i hvert fald rigtig gode muligheder nu, Kasper, for at spille den der. Der altså ligger højspids og rødt. Højspids og, ja. Nu skal nu han lige passe på tiden. Nu tror jeg, han tager extension. Ja, det gør han. Der, ja. Jeg tror gerne, han vil spille en slævespids og rødt på den der. Men problemet er, på de nye klæder, så kommer den røde altså retur med... Ej, han kan godt trille den. Hvad gør han nu? Nu spiller han triller en kvart. Kvart til bleg. Med bleg. Ja, det er godt det er lavet. Smart. Det er godt lavet. Han er også godt. Rigtig glad. Ja, det er smart. Han bruger simpelthen den anden lyde til at udvikle den ind i pinden. Godt tænkt. Det er rigtig, rigtig godt tænkt. Rigtig, rigtig smart. Han er også helt oppe at køre nu, og har også virkelig teten. Ja, det må man sige. Får lagt en grim en op her til Michael. Den er selvfølgelig relativt nem at ramme på en fembande. Men meget at spille men på. Men det... Han skal også tænke oplæg. Ja. Altså... Men altså hernede på tredje diamant cirka, med en god tip for ham at se, højre skæv, yes. Så jeg tror, han spiller, han spiller en enkelt bande. På én bande ja, og det gør han, fordi han vil gerne have så skrå en vinkel ind som muligt for at lægge den røde ind mod pindene, skal vi se her, hvis han kan. Den røde skal ligesom ind mod pindene, prøv at se der, men det gør den slet ikke. Det der, det er ikke godt. Det er ikke godt. Altså, han kan både tage en langballe nu, hvor han bare stille og roligt lægger den væk. Og han kan også tage den der underhånds, hvor der er bleg i. Han vælger den underhånden, fordi han vil gerne have pointen, når han fører med 14 på det her tidspunkt. Det gælder bare om at score. Og så en rød ned i bundbanden. Ja. Det. 8, 10, og så en rød ned i bundbanden. Prøv at se en rød nu. Det er det, der er det vigtige i skummer. Og den hvide ud i banden, ikke? Så. Den røde næsten ideel. Ja. Så han har, det er ligesom om, at... Jamen, jeg ved ikke. Den er fuldstændig vendt. Fuldstændig. Altså, han har totalt tæten i spillet nu. Ja. Trille langbald. Det er altså ret vigtigt nu, at den, han støder på, at den hvide, den ikke kan ses bagefter. Den bliver kort. Det er skidt. Det er en langbald. Hvis den ikke går helt i banden, det gør den ikke. Den er langbald, den der. Jeg tror bare, han spiller blejt på den anden. Altså, spiller den ene hvide ned på den anden. Det kan da godt være umiddelbart til. Kan jeg ikke se problemet i at spille langballen? Han vil ikke have nogen risiko, så han vil gerne bare have rød. Han tager bleg, dog. Ja. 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 Præcis. Skal han bare ikke touche den, vel? Åh, det gør det den, han ikke får 6 på den. Det er fint. Kasper er tilfreds. Ja, Mikkelsen, han mangler jo rigtig mange, så det er jo. Han skal bare score en lille smule Kasper hver gang, så er der ingen problemer. Så. Og det der er det heller ikke en, man lige lægger sort. Jo, kvart for den røde med. Den skal rammes godt, ikke? Men vi har set, hvordan de bliver store, så det er da nemt nok at presse ned. Den rammer han. Yes. Men der er bare ikke tempo nok i hvide. Nej, der er ikke tempo nok. Den er ikke sort. Den er rigelig fin. Nå, så tyder det altså på en femte. Og tiden, vi er nogenlunde med. Anden gangs langball med bleg. Skal han bare ikke ramme den lige så tynd, som man gjorde sidst, hvor den røde den kørte frem og tilbage? Nej, det tror jeg var bevidst før, men der var vi nok bare lidt uenige om. Ja. Han tager den helt blød. Okay. Han spiller ultra safe nu. Han ved, han har i hvert fald en 3-4 stød, uanset hvad, ikke, til at lave 2 point. Nå, men nu skal han jo passe på, han giver fuldstændig tæten til Michael. Nu kan Michael spille en trille lange ball hjemme der, ikke? Jo. Og spiller den også, dæk den fuldstændig af. Hvis det lykkes. Oj, den er brændt. Skidt, total brændt. Men det er positionen på, han var, altså, det var fordi, han gerne ville have en rød mod midt på bordet. Ja. Okay. Det, så er der langball nu. En skæv langball, som har en kontra chance, risiko. Og det gør måske, at han ikke vælger den. Han kan også bare vælge at spille en højspids, der bliver lidt for bred, hvis han kan komme afsted med det.
Der er også kontrachance i den. Han vil simpelthen, han vil ikke spille den, fordi der er for risiko. Der er risiko, så nu nakker han. Han ved, han har et helt kejlefelt at ramme, ikke? Så der kan han næsten ikke brænde, og det gør han heller ikke. Man har også kun 2 point. Præcis. Så det var selvfølgelig det rigtige design. Nu skal han lige på toilettet. Så er det spændende at se, hvordan Kasper han vælger at tage 5. sæts udlæg, fordi han må ikke score point. Det er jo, vi har så sidste år, at der var nogen, der tog en lang spids, ja, og egentlig bare sikkert lader den ned i bundbanden modsat. Og det tænker jeg, det synes jeg virker ud som et godt design. Men det er også en svær design, for har du ikke styr på den røde, så ligger du altså åben langballer op. Så jeg tror, at når vi ser skummerspillerne her, det kan godt være, når vi kommer på unionsspillerne, når de skal på, at de vil spille den, men jeg tror, at skummerspillerne vil vælge at spille det traditionelle udlæg. De er også ramt. Vi har set de 4 udlæg nu, at de har siddet relativt godt. Så jeg tror, at de bare tænker, at vi sætter den som normalt, undgår det blege, og så må vi se på den. Altså. Ja. Vi ser lige her, vi er i gang med den næste kamp, her, vi får. Det er så det var Martin Søndergaard og Peter F. Nielsen. Yes. Jeg har ikke set Martin endnu, men han har sagt goddag til mig. Yes, så han står lige der. Han er dukket op. Og vi har også set, at Brian og Miki er her. Og Peter Lassen og Rico er her. Så vi er fuld. Folk er her. Så der, ja, det skal nok blive, give 4 gode kampe. Jeg vil blive lidt overrasket, hvis ikke de dukker op. Jo. Nå, der er 5 minutters pause. Har man mulighed for her inden sidste sæt? Det må snart være gået, tænker jeg. Det er fordi, vi kan ikke vente på at komme i gang. Nej. Men altså, det ser ud til, at tidsplanen holder, altså, selvom vi er ude i 5. sæt. Ja, det er 19.20, ikke? Så det passer meget godt. Ja, der er 10 minutters opvarm, så de når det ikke helt. Men, det, men vi henter det, det jo, hvis, henter det. Hvis det bliver en 3 eller en 4 sæt af de andre. Ja. Og Ellers så gør vi bare det, at vi spiller lidt længere i aften. Altså. Men det var næsten som en forårsag. Det er ret lige med de her 2 også på papiret, så jeg havde også regnet med, at det ville blive ret lige med. Jeg havde godt nok ikke regnet med, at han kunne komme tilbage, Kasper. Han så godt nok ud som om, at han ikke rigtig troede på det, efter de 2 første potter, man er kommet rigtig godt igen. Styre kampen. Rigtig godt. Så er vi klar. Skal vi ikke lige give en hånd, mine damer og herrer? Kasper Thygesen og Michael Mikkelsen er for en velspillet. Ja, så er vi ved at være klar igen. Oh, han er tændt. Ja, men Kasper, håber, han ikke er overtændt. Han kan også meget nemt blive overtændt. Han har følelserne ude på tøjet, når han spiller, så... Men det er klart, han har lige været nede 2-0 og spillet rigtig godt. Og kommer tilbage. Så nu føler han lidt, at han skal holde kadencen. Ja. Der kommer en del her bare fra gaden af. Det er dejligt at se. At yes. Det ikke kun er... Jamen, jeg glæder mig også til i morgen, hvor det selvfølgelig folk er ude at shoppe. Og den der, præcis. Det er jo god gaden, altså. Så den bliver lige bred nok, den der. Men den røde... Ja, han er udmærket tilfreds, tror jeg. Får så ikke de 2. Men er perfekt udlæg. Det er udmærket. Michael har dog en fin vinkel. Sportsmodellen. Jamen, det er nok den, han gerne vil. Det kan næsten ikke gå igennem. Problemet er, at altså bliver den tynd og tynd rødt, så bliver den farlig, men ellers så har han altså en god chance her. Ja. Så lige. Jamen, den er tynd og selv, altså tynd rødt, det var det lige præcis, det den ikke skulle, ikke? Man slipper fra den. Slipper meget, det er fint, det er udmærket. Nej, der er et fri langbane. Ja, men han har en helt sort, og han har det. Er der ikke en langbane? Den model, han har, hvordan det er, at spille den tyndt, som jeg sagde her før, fordi så han kan næsten ikke undgå enden at få blegt eller rødt på den. Mm.
Altså, det er jo kun 1 ud af 50, hvor du sætter den rigtige model, hvor den kører i spids til rødt. Det er... Han tager bare snakballen på den. Spiller han frisk? Han kunne ikke se den nok, mente han. Så bliver sådan lidt af den, eller du, og så får han 2. Nej, det gør han ikke engang. Ah, det var meget godt, den begravede sig dernede i hjørnet. Ja, og dog. Så er der første altså... Første gang spids. Yes, med total sort her. Ja. Han kan ikke få bleg og kejler. Han må vælge. Hvad vil du vælge? At spille den til bleg, eller spiller vi den til... Hvis man spiller den til bleg, så kommer de lidt tæt på hinanden, de to det hvide. Det tror jeg lige meget. Jeg tror faktisk godt, han kan både få pinden og bleg, for jeg tror, de flader lidt ud på bordet her. Så det vigtigste, det er altså rød placeringen. Den skal ned mod hullet. Han kan godt få begge. Ja, den flader, fint ud. Den flader fint ud. Jo, lige præcis. Lige. Han kunne lige. Så det er rigtig godt lavet. Det var godt lavet, ja. Og ja, det er selvfølgelig nye klæder, så... Den shooter lige en lille smule, og det er spørgsmålet, om han overhovedet kan se den der. Det tror jeg altså ikke, han kan. Hvis han kan, spiller han bare tyndt blegt. Det gør han. Og det ser godt nok ud, som om han... Det mener han kan, ja. Så... Oj! Nej! Kasper. Og så går den i brønden. Ja, det er så nærmest lige meget. Oj, der er en heldig. Ja. Går den ned, den der? Han vælger jo nok ikke at give den tilbage. Skal vi lige tage den der? Men du kan jo se den måde, han støder på den, at den drejer en lille smule. Ja, det, han trykker den lidt i stødet der. Nu har Michael altså mere eller mindre... Ja, den kan han... Stille og roligt. Han må ikke støde hårdt på den, det gør han heller ikke. Nej. Præcis. 6, han er udmærket tilfreds. 8 for han da. 26-0, nu bliver det altså vanskeligt for Kasper. Katastrofe start her. Faren med ikke den bedste start. Nå, ja, ja. Puha. Under hånden, og skal både producere og være heldig på oplægget. Han ville rigtig gerne have spillet den der trillespids til sort, men den ligger altså... Han prøver. Så skal han spille lidt frem igen, så den bliver dækket af kejlefælde på den måde. Det gør han så også. Den røde skal lidt op, og det gør den også. Fint. Det ser rigtig fint ud. Ja, det er det. Det kan man se her. Det er faktisk perfekt, ikke? Jo. Det er det. Så kommer han på tavlen. Men han kan spille den der meget hårdt, ikke? Så han sådan klapper over til bleg. Eller rødt, selvfølgelig bliver det. Jeg tror ikke, han får kejler på den også, men det kan jo godt give kejler. Jeg tror ikke, at han står specielt hårdt. Jeg tror, han prøver at ligesom styre den til rødt, hvis han kan. Nej, det kan sgu godt være, at han... ja, vi vil spille den. Ja, det kan han ikke. Går den i højspids, eller hvad? Nej, det gør den ikke. Nej, han ramte den ikke ordentligt. Det var jo igen, ligesom Kasper, lige ind og styre potten. Ja. Michael kikser lidt, og nu har han chancen her igen. Ja. Spids og landerødt helt klister op til den røde nu her, og 8-10 gode. Det vil være det mest optimale. Prøv at se. Ja. Jeg skal bare klister, den rammer altså ikke det røde rigtigt. Det er ked af at sige det. Det ville han gerne have været have stået en lille smule anderledes. Men den gik også i hul. Så han fik, det tænker jeg han faktisk er lidt heldig. Ja. Fordi ellers så kunne Michael bare spille blejt og udvikle dem rundt. Ja. Så langsomt æder han sig ind nu. Hvis han spiller den som anden gang, så kan der være en lille kontramulighed, når den røde den kommer ud på bordet. Han spiller måske som højspids i virkeligheden. Det tror jeg, han gør. Så undgår han i hvert fald. Så kan han bare trække den røde tilbage i banden. Blejt på en bærste, det er godt lavet. Han kan ikke undgå oplægget nu, får han til færreball. Nu er det så spørgsmålet om Kasper. Han ligesom før, hvor vi så, tør han satse tværballen og spille på den blege først og udvikle den til en 8-10 gode med risikoen for at næsten hele kiksen. Ja. Eller Jeg kan ikke se, om den kan gå mellem
Det tror jeg ikke, han kan, men det er jo kejlerne, problemet er, at han vil gerne spille det frisk, ikke? Så hvis nu han kikser det blege, så kan der være, at han kun laver fire gode, og så ligger et godt oplæg op. Nå, hvad sker der nu? Jeg tror, han bad lige om at flytte sig lidt. Og scoren. Nej, nu er der et eller andet med tiden, kan jeg se, den står stille. Jamen, jeg tror, det var fordi, at Michael stod lidt i vejen. Eller hvad? Nej, nu er tiden helt væk. Jeg tror, der var en, der fedtede lidt med tavlen der. Det er jo en sprit ny tavle, så dommeren skal også lige have en mulighed for at lære den, kan man sige. Så nu, så forsvandt det fuldstændig. Så er der blanket ud. Au. Ja, men der står 32-14. Så meget kan jeg da huske. Ja. Og se, han er lige over at kigge på den her. Om kan den gå igennem, kan den ikke gå igennem. Der er også bare at spille sværbanden. Og lad være med at koncentrere sig om det blege. Og så lægge en linje hele vejen igennem her. Jeg havde nok foretrukket det, fordi han er bagud med 18. Risikoen, hvis han rammer bleget først, det er, at de udvikler sig på en eller anden måde, så Michael får en langbal eller et eller andet. Ja. Så jeg tror, jeg har spillet sværballen på den første. Stille og roligt gennem pinden. Nøjes med de her 4-6 gode, og så sørge for, at der ligger en linje. Jeg synes, den ligger godt til at tage blege med. Det gør den også, men der er bare en risiko for, at den blege, han får skubbet til, at den får lagt sig ud til et eller andet. Og han er altså bagud med, nu kan vi jo ikke lige se det, men han er altså bagud med 18 point. Nå, nu fik de bygget spillerne rundt, men det lever vi nok med. Det er jo lige meget, når det sidste sæt, at spilleren lige blev rundt. Så det går nok med det. Så er det nu den rigtige. Ja. Spørgsmålet, om de kan huske, hvad scoren er. Jamen, har han ikke 14, Kasper? 14-32. Ja. Så det må de lige få fikset. Ja. Der har vi lige det over dommeren der. Ja, lige præcis. Det ser rigtigt ud nu. Det ser rigtigt ud, ja. Og det er så Kasper, der er ved bordet, så der skal den lige over. Sådan der. Nu så er vi klar. Så tror jeg, ja lige præcis. Så er der styr på det hele. Nej. Det er god. Hvad laver de nu? Så. Hvad er det, der foregår? Nej, det ved jeg heller ikke lige. Ja. Vi strækker benene. Vi strækker benene, ja. Det er fuldstændig. Så er vi der. 32-14 til hr. Mikkelsen og Thyesen er døde. Så passer det igen. Nu må vi se om... Det der, han tager blegen der kort. Problemet er nu, at han kan sgu ikke rigtig... Nej. Men det er lige for, han slipper. Han slipper okay, rigtig godt fra den. Jamen altså, han kan næsten ikke bede mere. For den er lidt halvkikset, som du siger. Ja, det var alt for kort. Den er okay. Grimt, den der underhånden der, dernede fra. Nej, det er ikke den underhånden. Det kan den sgu ikke spilles som. Det er... Tværvalg første gangs. Helt blødt eller hvad? Ja, det. Ej. Den er bred igen. Nej, hvor er den for kikset, bred. Mand. Fordi, og den er alt for hård. Prøv at se den røde. Den er helt kikset. Fuldstændig helt kikset, og den kommer ud nu til
kvart med rødt. Slæv kvart. Problemet er bare, at bordet er så nyt, så jeg våger den påstand lige før den går rundt i en fembander. Men, Nej. Han skal... Ja, hvis han skal presse den kvart ind der, så han skal lige presse kvarten stille og roligt. 50% sandsynlighed for, at den klapper. I hvert fald sådan, som bordet har kørt indtil videre. Men det er måske lidt vanskeligt at se. Vi ser lige, hvad han finder på. Ja. Det vigtigste er i hvert fald, at han kommer ind og scorer nu. Michael har lige brændt. Jeg tror, det er det, han forsøger på i hvert fald. Nej, han kan ikke lide den. Nej, det kan jeg sådan set godt forstå. Så triller han bare blejt nu her. Og det er et lidt farligt tidspunkt. Skal han til at spille sig, fordi han har brugt sin extension. Den er helt kikset der. Fuldstændig. Nej. No. Og der er tiden. Altså der hvad hedder det? Ja, der spiller den ind. Der eller ikke, hvad hedder det, de 40 sekunders reglen. Den gør altså forskellen. Har det været en eller anden kvalifikationsturnering, så har han tænkt over den i 2 minutter. Ja. Nu spiller han en slevkvart. Lige umiddelbart lader han altså sådan en mellemskvart, der er. Ja. Ja, du kan, ja, undskyld. Ja, mellemskvart. Ja. Det er sådan lidt. Kært barn har mange navne. Noget, vi spiller tit i fortsat, fordi det giver et godt oplæg. Ja, den kan I ramme hver gang, den der. Skal han ikke få for meget kontra i den røde, for så suser han direkte i kejlefeltet. Han vil gerne have rødt med. Det kan Se. Det er farligt. Det tror jeg, han gør. Triller den bare ned til. Det er for farligt. Og han får den ikke. Den rammer den krydset, eller hvad? Den er ikke hård nok. Får han 2 nu? Nej. Og så prøver jeg så oplægget. Se, hvordan han ligger op, mand. Nu. Nu er der 12 lige i... Jamen, den er lidt for defensivt støtte, ikke? Altså lidt... Ja. Den kan han jo ikke undgå at lave 12 på, den der nærmest. Den ligger godt. Han skal bare undgå at pinde imellem, så er den selvspiller til 12 stykker, som du siger. Ja. Og det gør den lige præcis, ikke? Han får kun 10. Jeg er ked af at sige det. Okay. Det var... Var der virkelig? Ja, det mellem. Var der altså. Det, ja, jeg tror, du har ret. Man kunne næsten høre det på lyden. Men nu er det altså 32-30 i den sidste pot. Han var altså bagud, 22-0 eller sådan noget. 26-0. Og Michael har brændt 2 baller. Kasper har faktisk også brændt en, men Michael har simpelthen ikke udnyttet dem. Så er der en højspidsk med en fuld rusker her. Ja, så får han ikke blege, hvis den giver fuld rusker. Kan i hvert fald style op. Ja, så meget starter han sgu ikke. Han skal i hvert fald score nu. Sidder meget godt. Kommer rundt i en femmer der, men den giver ikke mere. Ja, den kommer ud af en fri, ud til en fri langbal. Får en sekser der, ja. Helt fri langbal nu. Og den styler så meget retur, så man kan godt glemme alt om at få noget som helst blege med. Det er kun langballen. Kan vælge kvarten, jo. Jeg tror, han sætter den langbanden, som du siger der. Det vigtigste, det er, at den røde, den går ned mod bundbanden, så han ikke ligger en åben tværbal op. Den må ikke bare dø. Nej, den skal jo bare lige 10 cm frem, den bare røde, så frem, kan ikke? Den ikke. Præcis. Og så skal der altså gå, hvad hedder det, femkejle. Jeg vil trille den der. Har du det? Ja, jeg tror, er lidt svært ved at se, om hullet er i fare. Men, Det kan godt være, den er det, men det kan man styre. Det var skidt. Det er rigtig skidt at åbne langball igen. Altså, Nu må han håbe, at han skal løbe langt. Han løber ikke langt nok. Og det er altså ikke optimalt. Nej. Men alligevel, altså, der ligger en spids nu, ikke? Men den kan han da ikke spille. Nej. Jeg havde ikke gjort det i hvert fald. Jeg tænker ikke, det kan lade sig gøre. Han fører med 6. Der ligger en skumrettesing lige på blegt. På den anden hvide, og udvikle de 2 hvide, og lade den røde dø. Skal jeg passe lidt på, når man lægger den røde så tæt på kejlerne? Skal man ikke det? Jo, men det ser umiddelbart ud, som om på vinklen, at han bare nærmest skal stå lige på. Ja, det er rigtigt. Men nu igen der, Michael, han er lidt usikker på den. Tiden går. Jeg ved ikke engang, om han har brugt sin extension. Skal han altså til at støde? Jeg har altså stødt bleg på den. Jeg tror ikke, han har brugt sin. Kasper har brugt sin. Spiller bare spidsen for 4, 6, 8. Ja, det er sgu fint nok. Det er udmærket. Han er lige brændt, Kasper. Får kun 2 point, og så bliver han lige straffet med 8 efterfølgende nu. 46-32. Ja. Hvis ellers dommeren... Så, nu er der galt igen. Ja, jeg tror desværre også, at tavlen den gik kold igen. Skal der faktisk lige have kigget lidt på det. Programmøren til tavlen har vi heldigvis i huset.
Så han retter det on the fly, så kamp 2, der kan det være, at vi har noget, der virker, hvis der er et problem. Eller, ja, det er der jo. Fordi ja, der er i hvert fald et eller andet. Det er i hvert fald tredje gang nu, at vi skal reset tavlen, og det holder selvfølgelig på ingen måde. Hvad var det, 32-38? Ja, det kan jeg ikke engang huske. Det tror jeg, det er deromkring. Nej, ja, men jeg tror ikke, han har... Jeg tror, han fik 8 på den her, så jeg tror faktisk, han fører 46-32 nu. Det gør han. Det er jeg rimelig sikker på. Okay. Ja, 46-32. Nu skal Kasper altså sætte den kvart her. Og den er lidt svær, fordi den ligger presse, næsten presse banden, men det, jeg har svært ved at se andet på den. 46-32. Det er jo nok ikke noget, der huer de lokale jyder her, hvis Kasper han skulle ryge svinget. Men, nej. Han spiller simpelthen. Hold da op, hvor sidder den godt. Men det giver 16, det giver... Øj! Hvor er den tæt på at give 16. Den ligger nemlig på enden. Prøv lige, kan vi se den langsomt? Ja, det kan vi. Altså, hvis den tager pinden. Striben. Ja, man prøver at se pinden der. Hvordan den perfekt ellers lige... Så har der været udlignet. Fuldstændig. Ej, han har været to foran. Men okay. Under hånden og rødt her. Michael, tør godt. Hvis han tør det, hvis den ikke lige skrider bagom. Det kunne være en rigtig træls en. Ja, det... Der. Ui, han får lige fat. Det er så umiddelbart ud, som om... Den var da meldt op. Ja, præcis. Prøv at se, hvor tæt den er på at pisse bagom. Ja, den er, men den okay. Så rammer fint, ja, ikke? Ja, den rammer fint. Ja. Kvart og styret sort nu. Den bliver nødt til at sætte den nu, Kasper, til 8 og en sort. Ja, men den ligger også godt til at få bleg på der. Han skal ikke have bleg. Han skal bare spille den kvarten på den der, og så ramme krydset og trække den røde tilbage mod pletten, og så afstand på de to hvide. Ja. Så den skal lige hives 10-12 cm baglæns, og så kun kvarten. Og tempo, den er perfekt. Løb. Ej, den dør, mand. De skal altså have noget mere der. Det skal de altså. Det ser, det ser sådan ud, som om du de siger. De stejler meget op, men de dør det også meget. Det er lidt dødt, som du siger. Ja, det er det altså. Jeg tror, han havde tænkt, da han støtte den der, den var fin i tempo. Den var nemlig rigtig god, tror jeg også, han havde. Er der helt åben langbald her, eller hvad? Det er der, ja. Fuldstændig. Puh. Og hvis han er rigtig dygtig, så kan han spille den forbi første gang, så kommer han en anden gang og tager bleg med og det hele. Ellers så får han et spredhavl på den, så får han kun 4, ikke også? Jo. Han får, hvad så, skal det ikke lade noget klapperi der? Åh! Men han slipper. Ja. 60-46. Ja, det er for lidt på den der. Man kan sige, det er jo marginalspil. Kasper, havde Kasper kunne dække den ordentligt af på kvarten før her, så havde Michael slet ikke haft en åben ball, og så havde han altså haft en god chance nu, Kasper. Kikser den lige på tempoet. Bum. Ja. Så er det altså så er det svært nu. Ja. Men nu ligger de altså... De ligger godt, men Michael er glad. Han har de to hvide nede i samme ende. Det gør, det er meget muligt, Kasper kan lave 10, men han kan ikke lægge den sort. Nej. Så, men han kan lægge den lige på linje, ikke? Jo, men jeg tror, han spiller efter trille eller lande rødt eller sådan noget. Nej, skal bare ikke op til kvart, så skal ikke fint. Op til kvart. Det gør den. Jeg tror altså godt, han kan presse en kvart ud på den der. Ja. Tror du ikke? Jo, jeg er enig. Nej, vi får lige vinklen. Han slipper måske. Slipper, ja. Han slipper. Hvad kan han så gøre? Jeg tror ikke, han kan spille den i en kvart heller. Den anden hvide, den tror jeg ikke slipper fri. Det slipper han altså og rimelig dog, godt for. Og dog, så de bliver de jo lidt lange. Han kan måske så spiller han den røde forbi. Altså ja, det er ligesom rigtigt. Sådan en meget behersket, meget træk. Sådan en ligesom Sjøup, han lader mod Erling. Eller mod Jonas. Sister. Ja. Ja, lige præcis. Han forsøger i hvert fald at sætte ud som det er det, han prøver, ja. Og det kikser fuldstændig. Og hvad man røde nu, hvad man røde. Ej, han får endda point på den. Prøv lige at se. Nej. Han er ikke uheldig, Michael, ja, her. Han markerer også lige. Ej, det var ikke uheldigt. Nu kan Kasper altså godt lave en 10 stykker på den der, men hvad kan han gøre ved lægget? Det er det der problemet. Det er vanskeligt. Altså, tværball og så rød ned i kortbanden, og så er der 10 på brødt. Ja. Men det er jo altså ikke... det er jo ikke nok, ja.
Nu skal han passe på lidt tiden, fordi han har ikke flere timeouts. Så den skal altså... Nej, han får... Han fik alt for meget i. Så skal han lave han fra den igen, skal han ikke bare ikke gå ned. Han ikke gå ned. Han skal ikke i hul. Nej, nej, det er uheldigt, mand. Nej, den må ikke gå i hul, mand. Hvis den der den ikke havde gået i hul, så havde han jo ligget. Prøv at se, mand. Nej, hvor er det uheldigt, den går i hul. Nej. Og nu er det spørgsmålet, om Michael, han har, hvad kan man sige, mentale til at spille. 6 på den der, det er bare at trykke igennem. Jo, han vil gerne spille kvart, fordi han har automatisk vej med. Ja, det er rigtigt. Så og han har altså lige kikset en. Den her, den er dog lidt nemmere. Nu skal han ikke lægge den røde over i hullet, så. Nej, han er jo nødt til at trække den i sidebanden. Han har lige brændt en, hvor han skal... Altså, hvor de skal spille forbi hinanden, ikke? Altså, jeg vil tage spidsen der. Først han tror, han er bange for, at den kun giver 4, ikke? Så hvad gør han nu? Nu spiller han trækrødt. Tager spidsen. Han spiller en trækrødt. Tager spidsen. Nej, det gør han ikke. Den bliver for kort, den giver kun 2. Nej, den får skubbet! Nøj! Og så ligger den så lige herop til spids, eller hvad? Au. Der ligger åben kvart. Men spørgsmålet er, om han får det blege på den der. Godt nok tæt på at tage pinden der. Jeg havde altså spillet kvarten til enhver tid på den der, Michael havde der. Fordi jeg havde du havde blege. Jeg havde bare taget spidsen til 6 point. Der er vi så forskellige. Hold hvad da op. Hvad filen skal han spille nu? Ej, nu kunne han godt bruge den extension, mand. Jamen, vi så lige før, han spillede en tidligere, hvor du sagde, han ikke kunne få det blege med. Hvor han jeg fik tror, han tager en lang ball. Nej, han spiller kvarten. Nej, han spiller simpelthen kvarten. Og så spiller han bare de 2 yderste pinde, og så blege. Ja, det er rigtigt. Den skal bare ikke klappe. Åh, det er godt lavet. Det er godt lavet. Nøj! Ej! Så skal den løbe, skal den løbe. Det gør den altså. Jeg tror også, at den er dækket en lille smule af, du. Den er dækket fuldstændig af. Han kan ikke nøjes med rødt og blege, vel? Nej, han skal gå ud med kejle. Han kan ikke spille forbande på den bæreste, uden går i brønden. Spiller han forbande på den der nede på langballen, så er der altså kæmpe risiko for, at den røde går i brønden nu. Og jeg tror ikke, at nogen extension har han det. Og jeg tror stadigvæk, Mikkel har sin. Mikkelsen. Har sin. Spiller han langband? Han spiller langband. Den rammer han. Det rammer han snorlig. Det er fandme godt lavet. Det er godt lavet. Det skal godt han så spille. Have. Ja, det må han have stor ros for her i... Så havde vi allerede den første kamp. 68-70 i det femte blev, sæt. Hvordan kan det dog? Ja, men det var helt vildt. Efter Kasper, han lignede en, der var... Hvor er det sindssygt, mand. 68-70 i femte sæt. Allerede i den første kamp. Prøv at se, hvor stor den bliver alligevel. Hold kæft, der er lagt i kakloven til den her weekend her. Nej, Kasper er nervøs også, det kan jeg godt forstå. Han kom rigtig fint i, efter de to første kampe, der var han helt væk. Og så begyndte han altså at spille godt.